en stor oplevelse, vil jeg sige. Det er jo noget kystfiskeri, vi ikke rigtig er vant til. Storslået forhold, svære forhold, men det er jo en udfordring, uanset hvor man fisker henne. Så det har været spændende, men svært. Altså, man kommer til vi kommer til noget vand hernede, som vi ikke kender. Vi kender ikke pladserne, og vi kender ikke forholdene. Vi var så uheldige, kan man sige, at vandet var meget farvet, da vi kom. Når man først føler, at ens avn bliver præsenteret for havørnen, så føler man også, at man fisker på noget rigtig giftigt vand. Vi har bestemt givet den gas i forhold til, at det egentlig også har været lidt en konkurrence. Vi synes, vi har gjort vores til at finde de fisk, der skulle findes. Og ja, i sidste ende, så er det jo tilfældighed og marginalen afgør, hvem der er lige der rammer de blanke, og hvem der rammer nedfaldsfiskene. Jeg kunne godt vende mig til treretters menu. Det er lidt lokal torsk, som jeg har røget selv, som er serveret med lidt salat og friskbrødt rygeost, creme. Og så lidt brødbutoner og lidt radise. Så det er bare en lille hapser, I kan sidde og hygge med til, vi skal have næste ret. Og det er jo et lækkert hus, gode faciliteter, og der kan man helt sikkert drikke mange øl og hygge sig efter en lang dag. Så ligger det tæt på alle de fede kystpladser. Det tager igen et par minutter, så er man nede på noget af det bedste vand. Så det er jo et super udgangspunkt for en fisketur. Nej. Vi skal have en stor blank. Vi har en til gode. Ja. Vi har 3 til gode. Det har været hårdt at fiske med øen på grund af krisen. Finde pladserne, lokalkendskab. Hvor kører man hen? Hvor er ikke fiskene, men hvor kan man fiske henne? Mest med hensyn til farven på vandet. Der ville det være guld værd med en lokal guide. Sjovt at prøve under svære forhold. Ja. Det er jo vigtigt at hele tiden huske hyggen, men også hvorfor vi er her. Både for at have det sjovt, men også, der ligger altså en konkurrence mellem linjerne. Og selvfølgelig giver det lidt præstationsangst, når der ikke rigtig sker det, som vi håber på. Men hvis man så lige formår at fjerne konkurrencetanken og sige, nu slapper vi af, nu tager vi den stille og roligt, så tror jeg, at man fisker på en helt anden måde, gør tingene på en helt anden måde. Det gjorde vi så. Det gik. Som det skulle. Ja. Et suverænt, flot, hyggeligt hus med alle de forhold og faciliteter, der skal være. Der er en god blanding af det hele. Hygge, sjov og ballade. Ja. Konkurrence. Psykisk terror på modstanderne. Ja. Men stadigvæk med et smil på læben. Det har været fint. Det er jo sjovt og underholdende, at der også er sådan en del af det. Og jo mere skørt, jo sjovere kan det blive. Og det er jo igen den der vigtige del med at have det sjovt, samtidig med at det er seriøst, når det nu er noget konkurrence indover. Altså vi jublede også, når vi hørte, at de andre de havde fanget. Så fedt, ja. at der bliver taget noget. Det giver der lidt blod på tanden, både over at glæde sig de andres fangster, men også den interne. Nu skal vi bare se at komme derud af. Kom så, gutter.
skal vi jo sådan set bare have Team Kystfluefiskerne Vestsjælland til at komme og indkassere deres gavekort, så de kan invitere på fisketur på Møn. Og så er der sådan en lille en her, som I kan sætte i... Det er jo... Tak. Selv tak. Og tak for invitationen. Selv tak. Et gavekort til ophold i fyrhytten, der ligger herude. Alleryderst på klinten med måske en af Danmarks bedste udsigter. Tak.